altid haft svært ved at passe ind. Hey, hey, fuglehjerne. Hej, hvad? Hvordan går det? Jo, tak. Helt forfærdeligt. Hvad siger du? Jeg er vist et tilbagevendende problem her. Vrede! Hold da op. Men da hans verden bliver truet... Grisene stjæler vores æg! Hvad vil du gøre ved det, Jan Fugli? ...må han vise flokken. Jeg skal bruge et vrede flok af fugle. Sejt! Hvad en vred fugl kan gøre... Jeg sagde, I ikke skulle lægge jer ud med mig! Wow, oplæst fyr. Nu kommer... Tilkald griselokkvåbnet! Vi skal hente dem tilbage. Fyr! Jeg var ikke nok mød! Tak, er det dig? Hold da op. Angry Birds Filmen. Tak, allerede, Min terapeut kan skyde ildkugler ud af gumpen. I biografen 12. maj.